Det var en mørk og stormfuld aften. Dags du, mit navn er Benny, ikke? Se, nu er det jo faktisk sådan, ikke? At hvis du absolut vil spilde din tid, ikke? Så kan du jo bare lige gå ind i huset til Luffe og Gertrud, ikke? Brop, brop, brop. Goddag, jeg hedder Olof Sand. Min far hed Anden Sand, min bedstefar hed Morten Sand. Det her, det er køkken, og jeg går lige ind i stuen. Det er mordelig. Ja, goddag, jeg hedder Gertrud, og det her, det er så stove. Ja, og den her, det var så en, vi fik af søster og Kaj. Ja, den var en døde da. Den er antik og alt muligt. Det var en søster og Kaj, de gjorde til os dengang, de var over os. Nå, pyt med det. Det gør ikke noget. Det var bare en Olf kom hjem med en dag. Det var en, han fik med hjem hen fra Kartoffelcentral, tror jeg nok. Oluf, er kaffekanden sprunget i luften? Det er en daglig. Jo, skal jeg lave noget nyt? Ja, selvfølgelig skal du da lave noget ny. Nå, jamen så gør jeg det da. Og det sagde hun i går. Og vi har netop modtaget et telegram. Til stor forbløffelse for indbyggerne begyndte rådhusklokkerne i København for få minutter siden at spille melodien, og hans far var vognmand i Slagelse. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, men synes, det lyder interessant. Hvis det er nogen, der vil snakke med mig, så er jeg her lige nu. Det er bare nemlig. Hansi, samle lige that hammer op. That's noget råd. Why is it always me who shall do the whole? Because you are the one with the biggest tenor and the grimmest toy, Hansi. My father was a famous knitter. Nu slynger jeg lige en bemærkning ud i luften, ikke? Skal vi ikke lige gokke nogle næser? Vi må da håbe, det bliver værre i morgen. Ja, det vil bare være dejligt.